Thank you.
Nej, altså...
Kan man mærke, man bruger. Thank you.
Det var måske enkelt godt. Jeg har lige fået
både på Aarhusen og her. Men det er okay, Lars. Det er ikke okay. Det er okay. Flying around like you.
til. Ja, det er godt på. Ja, det Thank you.
ligger der igen. Thank you.
Ja.